alle sammen. Klokken den er sådan 5:10, og vi lige stået op, og vi skal køre klokken 6 skal vi køre til Herning. Yay! Vi har fået spist og gjort os klar nu, og klokken den er 6:15, og vi skulle rigtig køre klokken 6, så vi har faktisk lidt travlt. Men vi er på vej til Herning nu. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights. Ankommet til boksen, ikke også? Og vi skal ind og aflevere de her billetter. Vi gemmer os for Isa. Hun går herovre, så er jeg forvirret. Og vi er her sammen med Ida og Alberte og Mathilde. Og så skal vi bare se vores sprængning. Vi har lige fundet et sted at sidde ned, fordi vi er blevet herre trætte, og vi har både købt nogle ting, og så har vi også lige købt sådan en her, og noget slush ice. Jeg tror bare, vi sidder her lidt, og så venter vi på gala, og så kigger butikker, og måske så vi se noget springning. Yes. Og vi har fået købt en masse ting, og lige nu så er vi bare slappet af, fordi min taske er rigtig tung, så jeg har fået rigtig med skulder. Men i hvert fald så sidder vi her inde i hallen, og jeg tror, vi venter på, at der kommer noget nyt. Det er ved at rydde banen op. Og så tror vi sidder ellers her med det, og så går vi nok bare rundt igen. Så kan det være, at vi finder noget med senere til aften, så må vi gå bare. Der skete ikke rigtig noget med den der hal, vi var inde i. Så nu er vi gået ud for at så nu er vi gået ud for at lede efter Camilla tror, og Emily. Vi har lige været ude og aflevere de ting, vi har købt til min far, fordi det blev rigtig tungt at gå med. Og nu skal vi vi skal ind og finde de andre. Vi har fundet de andre, og vi sidder og spiser mad. Isa, vi skal også over og købe mad. Jeg er overhovedet ikke fuld. Ja. I'm not hungry. I'm hungry. Der er sådan 8 minutter til gala starter, så vi har lidt travlt. Vi skal også nå at finde vores pladser. Så vi er på vej over til gala nu. Det er lige afleveret billetterne, og Isa hun er fucking deprimerende.
Hold nu kæft. Er vi der ikke snart? Nej. Hvad er vi der ikke snart? Åh, oh, vi bøjer op til vores pladser. Den er cirka 11 nu, og vi gik lidt tidligere her ved enden det sidste, så der ikke var så meget trafik. Og I må meget udskylde, men jeg har næsten nogen stemme. Så ja, men vi er på vej hjem nu. Godmorgen alle sammen. Klokken er 11 nu, og Isa og Naja tog hjem fra for 10 minutter, en halv time siden eller sådan noget. Men vi kom hjem klokken 2 i nat. Fra Herning af, og det var en utrolig fed oplevelse, og jeg glæder mig allerede mega meget til næste år. I er meget undskyld, hvis det er, at man ikke kan høre mig særlig godt, men som sagt, så gik jeg hen og blev rigtig hæs i løbet af dagen i går, hvilket var utroligt træls. Men jeg kommer også til at lave et haul af, hvad det er, jeg har købt. Så vil jeg bare rundt den her vlog af, og husk at like og komme til at abonnere. Hej!